I den her video vil jeg vise dig, hvordan du strikker bobler, eller dutter, eller popcorn. De har mange forskellige navne, og kan sådan set også laves på mange forskellige måder. Jeg vil vise i den her video, hvordan jeg laver dem på den her pilletrøjen, som altså er en af mine opskrifter, som findes både i en juniorudgave og en voksenudgave. Når du skal lave et popcorn, eller en pilledut, kunne man kalde den, nu når trøjen hedder pilletrøjen, så foregår det hele i én maske. Så når du vil placere en dut, så placerer du den faktisk i den ene maske. Og du gør det ved at strikke ret, men uden at slide masken af, så tager du pinden om på den anden side, og så strikker du ned bag i den samme maske. Så nu har du to masker på pinden, så går du tilbage til forsiden og strikker en helt almindelig ret. Så nu har du altså tre masker i masken. Du kunne også gøre det med 4, 5 og 6 masker, men i min opskrift er det altså med 3. Så vender du arbejdet, og nu strikker du de tre masker vrang. Og strikker du vrang på en anden måde end mig, så gør du bare det. Det er ikke noget, der ændrer ved resultatet. Så vender du arbejdet om til retsiden. Nu har du en halv dut, kan man sige. Så nu strikker du ret i de tre masker. Således vender arbejdet og strikker vrang i de tre masker. Og vender arbejdet om til retsiden igen. Nu har du strikket de gange frem og tilbage, du skal, så det, der ligesom hænger her, bliver til din dut. Og du skal tilbage til, at der kun er én maske, så derfor så starter du med at strikke to ret sammen og en ret og lukker masken af. Du kunne også strikke en ret og to ret sammen, og så lukke af. Det er ikke så afgørende faktisk. Men nu har du ligesom lukket af, så nu er du tilbage til en maske, og så kan du se, der ligesom ligger et hul her og et hul her. Hullet til venstre, det lukkes automatisk nu, når du strikker videre, fordi du strammer ligesom bare ind. Så nu ligger den der. Så nu strikker du videre. Måske vil du strikke flere dutter længere henne på omgangen, men det jeg viser dig nu, det er, når du har strikket hele vejen rundt og kommer hen til det her punkt her, hvor du gerne vil have lukket hullet. Så jeg strikker lige videre rundt. Og du kan faktisk automatisk se, hvor du er, lige så snart du er henne ved den, for den splitter sig. Så det du vil her, det er, at hvis du bare strikker videre, så får du ligesom sådan et hul her. Og det er træls, og det vil vi gerne have lukket. Og det gør du ved at gå ned i længden, som ligger hernede imellem de to maskerækker. Så du tager ligesom den her længde og løfter op på pinden, og så strikker du den drejet ret sammen med den næste maske her. Sådan der. Så nu har du lukket hullet og kan strikke videre. Og så har du faktisk lavet den dut, du ønskede dig, og hvor den ligger lukket til i hullet. Jeg håber, du kan bruge den her video, og føler dig godt klædt på til at strikke masser af dutter nu. Du bruger jo dutter i, som sagt, mine opskrifter, pilletrøjen og pilletrøjen junior, men du kan også støde på dutterne i alle mulige andre opskrifter. Så de er sjove at kunne, og det er også nemt at lege med på opskrifter, hvor man bare synes, det kunne være sjovt at tilføje et eller andet lille element. Så rigtig god fornøjelse med dutterne.